Indvielsen af det nye tjekkiske konsulat i Malling blev fejret på Jysk Emblemfabrik i Malling med taler af Tjekkiets viceudenrigsminister Jakob Dyr og Aarhus borgmester Jakob Bundsgaard. De klippede snoren over til konsulatet sammen med entertainer Jakob Havgaard. Stig Helstern har store planer som ny konsul for Tjekkiet. Den anerkendte kunstmaler Inge Hørup, der er i familie med direktørpart på Emblemfabrikken i Malling, har lavet Strejftog, et maleri, der får en central placering i det nye konsulat. Et stort maleri med tydelige symboler, der forbinder Danmark og Tjekkiet. Borgmester Jakob Bundsgaard er stolt og glad for det nye konsulat. Det, at der er et tjekkisk konsulat i Aarhus, er jo med til at, for det første at sikre, at tjekker, der har et eller andet problem, det de skal have hjælp til at få løst, de kan få løst. Men det betyder også, at vi har nogle mennesker i vores by, nu hvis de helst er i spidsen, der har et ansvar for at bygge bro mellem de to folk, danske folk og tjekkiske folk, og sørge for, at vi både kan udveksle tanker og idéer, at der bliver skabt relationer mellem mennesker, og også at man kan bane vejen for virksomheder og vidensinstitutioner, så man kan få et rigtig godt samarbejde. Og vi lever af vores evne til at samarbejde med andre. Vi lever af at handle, og derfor er det vigtigt, at vi har nogle mennesker, der har lyst til at tage de opgaver på sig. Ja. Det virker med det her. I skal tænke på, når vi tænker på Tjekkiet i Danmark, så er Danmark jo rød og hvid. Vi er røde, vi er hvide. Og når vi taler om VM, så er vi også lidt ude at skide, så vi håber, det går godt i dag. Men hvis vi tager blå og sender til, så får vi det tjekkiske flag. Tjekkerne er jo kulturelle folk. Det skal vi ikke glemme, det er tjekkerne, der... Tjekkerne, det er for øvrigt også dem, der opdagede pilsner. Urguel, det er det tjekkiske ord, pilsner stammer fra pilsen i Tjekkiet, og de har været banebrydende indenfor, hvis du er lidt inden for teater. Det er helt vildt, altså. Teater, det er, altså, så det er bare godt, de er kommet. Og så... Stig, hvad vil din første store opgave være, nu hvor du er konsul? Ja, det er jo et godt spørgsmål, fordi det ved man jo aldrig, før den kommer. Men du har nogle drømme med, ja. Ja, jeg har mange drømme, men rigtig mange af drømmene er jo at repræsentere Tjekkiet i forskellige sammenhæng. Og jeg kan jo bare stå og vente på, at vores ambassadør har så travlt, at han sender nogle opgaver videre til mig, som han blandt andet gjorde, da vi skulle have åbnet Koldinghus ved 750-års jubilæet, Magtens Smykker. Der havde jeg ikke mulighed for ham at komme til Kolding, hvorefter han sender invitationen videre til mig. Og det var en kæmpe, kæmpe stor oplevelse. Og der skrev jeg det her nummer, der er gået i Malling, og det er det, vi skal have. Vi skal have nogle sange om, hvor vi bor. Og det er et gammelt amerikansk country nummer. Og skal I se her, hvad der sker lige. Sådan. Her er der en hel familie japanere, der er spærret inde. Vi ryger ikke marihuana ude i Malling. Nej, vi tager ikke vores trips.